Velkommen til denne tekniske guide om frasquet Lhuissier-MSI skib 17K7. Vi er Kelatos Informatica, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din frasquet Lhuissier-MSI skib 17K7 laver mærkelige lyde, kan det være et tegn på, at noget inde i enheden er ved at svigte. Det kan skyldes slidte komponenter eller en ophobning af støv og snavs, hvilket kan føre til alvorligere problemer, hvis det ikke bliver taget hånd om hurtigt. At ignorere disse lyde kan resultere i permanent skade på din enhed, så det er vigtigt at handle rettidigt. For at udføre reparationen skal du bruge et sæt S-kronerugtrækkere, en pincet, en antistatisk håndledsrem, lidt termisk pasta og en støvsuger til at fjerne støv. Start med at åbne din enhed forsigtigt. Brug S-kronerugtrækkeren til at fjerne de S-kroneruger, der holder bagsiden af enheden på plads. Vær forsigtig med ikke at anvende for meget kroneraft, da det kan beskadige S-kronerugerne eller enhedens kabinet. Når du har fjernet bagsiden, skal du lokalisere den komponent, der laver lydene, typisk blæseren eller harddisken. Lyt omhyggeligt for at finde ud af, hvor lyden kommer fra. Hvis det er blæseren, skal du forsigtigt trække stikket ud og fjerne den fra sit fæste. Hvis det er harddisken, skal du også fjerne stikket og de S-kroneruger, der holder den på plads. Når du har fjernet den defekte komponent, kan du erstatte den med en ny. Sørg for at påføre lidt termisk pasta på CPU'en, hvis du har fjernet køleren. Når du sætter den nye komponent i, skal du være opmærksom på at tilslutte kablerne korrekt og ikke tvinge noget på plads. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Efter at have installeret den nye komponent, skal du montere bagsiden af enheden igen. Sørg for at stramme S-kronerugerne jævnt, så der ikke er nogen spændinger i kabinettet. Når du har samlet enheden, skal du tænde den og lytte efter, om lydene er forsvundet. For at forhindre, at dette problem opstår igen, er det en god idé at rengøre enheden regelmæssigt og sikronere, at den ikke er udsat for overophedning. Sørg for, at der er god ventilation om kroningen enheden. Undgå at placere den på bløde overflader, der kan blokere luftstrømmen. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.